Fanhæk gad jeg jo super godt at beholde Problemet er, at uh, jeg tror manden han, uh, han gerne vil videre Men det er trods alt via et vis uh, betalt beløb Og jeg mener at den er på 65 millioner pund Så det skal der altså komme ind Ja og vi skal have solgt Og vi skal have solgt Ja yeah. vi har lidt at kigge efter, men uh, lad os da lige få åbnet træforbindet først Fordi det vil først den før er det senere du åbner så tirsdag den 10. juni. Jeg tænker faktisk også, at vi skulle bruge tid på måske at få, øh, få noget nyt personale ind hen over sommeren. Bare lige for at rykke det ekstra. Altså, vi er Champions League hold nu, skal vi lige huske på. ikke? Okay. Nyt spider -budget, øh, -budget, har vi også fået, okay. Har tilført for at hjælpe med klubbens øh, løbende omkostninger, okay. For at opsummere, så er jeg glad for den måde at lede på. Jeg har simpelthen et C+. Jeg har et C+. Efter at have vundet Europa League? Okay, okay. Sure, dude. Sure. De må gerne byde 34 millioner for under. Ja, jeg skulle kunne tage... Åh, hvad gør man der? Hvad gør man der? Det er jo den første store beslutning, man skal tage. Nå, okay, han har allerede lavet en aftale. Okay, bare glem det. Varskel <laughs> Grosen han skifter simpelthen... Nej, det havde vist jeg ikke engang. Han tager en tur til Saudi. Nej, nah, men det er fair. Det er fair. Manden er 33. Vi går heller ikke holde på ham. Plus, jeg har næsten ikke brugt ham faktisk super meget den sæson. Altså, han har fået 23 kampe, men det var mest i starten af sæsonen, og så gik jeg faktisk meget væk fra ham. Øhm, så det er ikke fordi, det er blevet til lige så mange kampe, som det var i sidste sæson. Nå, vinduet er åben nu, så det er jo faktisk nu, at vi kan begynde at lave noget ballade. Og Dunk har allerede fået et tilbud. Men jeg tror bare, jeg siger ja, for real. Jeg tror lidt, jeg siger ja. Jeg har ikke sådan behov for at skulle trække noget med løs Dunk. Jeg har ikke behov for at skulle lave nogle headlines omkring det. Lad os bare acceptere det. Det er også fint, vi får 10 millioner af banken fra ham. Hvad har vi at gøre med budget? Vi har 70 millioner pund, dude. Jeg ja, skal vi få sat en plan? Skal vi få sat en plan? Uh, ja, vi skal cook jo. Vi skal virkelig cook til, at det bliver en kæmpe sæson. Der for det første, vi skal have svaret igen i forhold til Premier League. Det var ikke godt nok i sidste sæson. Vi ender nummer 11. Uh, vi er dog også i Champions League nu. Fik en anden plads i FA Cup'en. Altså, vi, vi har kukket, men ikke kukket nok. Til 5 millioner for en 33 år også vildt. Det er også det. Og jeg tror faktisk også, at han er et år tilbage i af aftalen. Ja, så. So. We take that. Så hvad tænker jeg? Hvad tænker jeg? Jeg tænker, vores stærkeste opstilling lige nu, lige nu, er den her, der står her. Hvor kunne vi godt bruge en backup? Jeg synes godt, jeg synes, vi var for afhængige i en periode af Sjov Så jeg gad godt at have en form for tier. Også fordi vi mister Pascal Grus. Så vi skal bruge en ny midtbane. Hvor har vi papir Hvor har vi papir Okay, vi laver ikke noget papir i dag. Vi laver ikke noget papir i dag. Vi åbner en oderspløk. Uh, træffer planer. Træffer planer. Ud. Øh, grusrør. Jeg ved ikke, hvordan man står til det, så jeg skriver bare grus. Vi skriver også lige fanhæk Det er ikke fordi, jeg var af med ham. Vi sætter en stjerne ud for, fordi det er måske. Forstår I? Øh, det er ikke engang, som man står til det. Fan kø. Øh, hvem rører ellers ud? Det gør. Øh, dunk, selvfølgelig. Hvem rører ellers? That's the question. Hvem rører ellers i fælden? er øh, Dinkra rører? Jeg vil gerne have Dinkra ud. Jeg tror sgu ikke nok på om um, Sorry, chat. Og jeg vil gerne have folk i Tom, to, jeg tror på. Jeg har det svært. Jeg har det svært, fordi han er 20 år, ikke? Altså sådan... Han havde faktisk en fin sidste sang, men jeg fik slet ikke brugt ham i den her sæson. Men jeg tror også, at det var hovedsageligt grundet, at vi fik brugt så mange andre. Og vi er så stærke på de positioner. Altså Rooney er jo blevet en nu. Øh, samtidig med, vi har jo Edwards. Nå, Edwards scorede 0 mål i ligan der. I'm crazy. Okay, chat hvad siger vi? Hvad, siger, hvad vil vi gerne beholde som en trobredde Børre noget til og bygge videre på hans udvikling? Eller Edwards? Eller skulle man beholde Edwards og låne børre noget til ud? Eller skulle man beholde ham for trubretten? Af for fuck's sake. Jeg ved heller ikke om vi burde sælge så meget ud. Men vi skal også have en ny venstre på vent. Okay. En ny midtbane slash ny midtbane ny tiger. Øh, ny venstre kant. Jeg gad godt have lidt mere øh, konkurrence med os, mand. Jeg føler at der ikke, der er rigtig nogen af der konkurrerer med ham. Vi har Memphis, men altså... Jeg satte ikke på at bruge Memphis sådan super meget. Jeg synes, vi har en fin venstrebak bak. Øh, bredde. Ja, man rykker sig jo faktisk. Han rykker sig godt fra Sneda. Jeg synes egentlig, at vores højrebak bredde også er god. Men vi skal jo så have en ny centerbak. Det er jo 100%. Ny CB. Hvis ikke to. Altså legit. Undav rører jo faktisk også, ja. Undav rører også. Vi skal ny, så vi skal vel have en ny striker? Ny striker, low key. Jeg gider ikke spille Sjov som reserve, hvor han skal starte den. Æ, ø, jeg tror, det, det er en fin nok sådan plan lige for nu. Æ, og det er også relativt meget. Jeg, jeg skal heller ikke skifte hele truppen jo. Tror selv. Men jeg undrer, hvor er han egentlig? Han... Jamen, det er jo mandag. Han må vel være sendt videre nu, morgen, ikke? Det er han ikke. Okay. Spændende. Spændende. Men jeg tænker lige det første, vi skal tage, det er at se, hvem der egentlig er rådet på transferlisten. Pedro Porto, Luis Diaz for 69 millioner. What the fuck? Sjov Felix. Palinja. Au, Palinja han vil være lækker her derinde. Men han er 29 år, 51 år? Mm. Ah. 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 Jeg kan mærke ham. Jeg kan mærke ham. Jeg kan mærke ham. Jeg kan mærke ham. Jeg mærker ham. Jeg mærker ham. Rul lidt, lidt rutine ind på 27 år. Lidt rutine ind på Det det tror jeg ikke er dumt. Jeg tror ikke, det er dumt. Jeg tror ikke, det er dumt. Jeg kan lide det. Jeg kan lide, at vi får noget rutine på Vi har brug for det i Champions League især. Altså, hans stats ser absurd ud. Der er også en, der skriver Joe Linton. Joe Linton til 39. Jeg kan egentlig godt lide en stats, men det jeg godt kan lide ved en stats, det er hans sådan... Altså alt det her ved det mentale sådan... Mod 20, teamwork 19, arbejdsrate 20, 17 aggressivitet, 18 styrke, 18 udenholdenhed. Men 39 millioner pund er meget for ham, synes jeg. Især, især på en position, hvor vi allerede har Kone, som er god i det hele. Og vi har også en uh, Florentino Lewis hans moral er lav, dog. Jeg ved ikke, om vi burde prøve at... Sådan, altså, jeg ved nemlig, at han havde nogle bud fra Saudi sidste sommer, om vi skal prøve at få ham ud. Der er at Louis' foretrykende klubvalg vil være altså uh, diskutere øgning af markedsinteresse. Jamen, skal vi prøve at tilbyde ham ud, eller hvad? Så se, hvad... Hvad der bliver sagt. Shit, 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 shit. Vi forsøger at styrke... What? Der er ikke noget fish i det faktisk. Fem år i aftale, fem år i aftale. Bro, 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 bro. We about to cook. We about to cook. Damn. Damn, hvis vi får ham til klubben. Det er det er Champions League signing der. Right there, right now. Hvorfor har de afgivet bud? Lad være med det, lad være med det, lad være, være med det. Jeg skal have ham. At Dinkra... Ah, men hvad der er sket med Dinkra, bro? Hvad der er sket med ham? Hans trafferværdi er nede på 13 millioner, dude. Altså, skal jeg bare sende ham afsted? Jeg tror ikke, jeg får mere for ham, chat. Men... Nej, der er accepteret bud for både Newcastle United. Prøv lige vent. Prøv Men chat, er, er United et Champions League hold? Pff, I'm just saying, I'm just saying. Pff. Nå, men han må, han må selv bestemme, hvad han vil. Vil han vinde Champions League eller vinde Europa League? Kom on. Jamen, Belieber har jeg, men han har haft problemer med... Um, med arbejdsløshed. Jeg ved ikke, om han har fået det endnu. Jeg har ikke tid til ham. Jeg har ikke tid til ham. Sorry, jeg har ikke tid til ham. Hvad har vi ellers på transferlisten her? Sebias. <laughs> Ega Sia. Klostermand. Hmm. Spite lige spiller her. Ja tak, ja tak. Lad os lige få Spite ham. Han er 29 år dog. Carl Walker Peters, simpelthen. i PSG. Hvad laver han der noget? Tjek dem med udløb til sommer. Har vi noget det her? Mesa Greenwood. Se, det er være statement. <laughs> We don't give a fuck. Sygt nok, han har kontraktudløb dog. Men vi er i gang med at signe en, der er bedre. Kom nu lidt. Men han skal vel et eller andet sted hen? Nej, engang. Skal vi lige signe Neymar, eller hvad? Damn. Bro, fuck det ulækre statue. Holy damn. <laughs> uh, hvad skal jeg have? <laughs> Nå, no, okay, okay. Ja, fint, fint. Uh, jeg, jeg bangede på, og manden kiggede gennem dørhullet og var sådan, hell nah. Okay, færdig. Ny striker, den er vi i gang med at arbejde på. Ny CB, ny CB. Jeg føler, CB'en den er huge. Lad os lige se, hvad der ligger her. Der ligger Klosterman Erik Garcia. Han er bare ikke god. Ja, hvad har vi ham her? Hvad har vi ham her? Katie har udløbet til som Hvorfor er det, I tror, jeg har en mulighed for at signe ham? Hvorfor er det, I tror, han gider at signe med mig? Jeg er åbenbart ikke så big time. Jeg er bare ikke så big time. Øhm, jeg kommer til at tænke på noget, ikke? Fordi... Ignacio, han er, han er ben. Ja, så jeg skal faktisk... Jeg skal have en højrebenet. Jeg skal have en højrebenet centerback ind. Men lige nu der er det vel ikke vigtigt, så længe Heck ikke er ude, så er den ikke vigtig Vi skal lige finde, på, vi skal finde ud af noget andet En ny tier er vigtig lige nu En ny venstrekant er sygt vigtig lige nu Fordi også man har intet konkurrence derover. Hvad, hvad er der på træet den der? Okay, ikke en skid eller hvad? Psst, ej, jeg havde forventet så meget mere for ham Ej Ej, det er skidt Øh uh. Jeg tror, jeg svæver, der var et saudi bud på 50 millioner i sidste sommer Piss. Jeg kan legit swap Van Heck ud med Diamante, eller fanden kalder ham, for Sporting. Hvis han gider mig. Prøv det, var det, det, var det, vi, havde, det, var det vi havde, håbet på at få for ham. Fan Heck, han var ud fra sidste sommer om, at, om, ikke at ryge. To år tilbage i af sin aftale. Jeg ved ikke, om han gider for mig. med mig. jo Diamante, det er noget. Vi er, vi uh, er cash. Kom on. Please, se, du gerne vil til klubben. Please, dude. I fucking beg you. 35 for Louis. I 6 rater. I 6 rater. Det kommer ikke til at ske. Gør det. Chat. Chat. 35 lige nu. Eller 48 i linken. Vent på et bedre bud. Vent på et bedre bud, chat. Vent på et bedre bud. Du er ikke travlt. FAKS FAKS Skab rekrutteringsfokus. Vi vil gerne have en venstrekant. Jeg vil gerne have en venstrekant. Og han må gerne være 2,5 nu. Minus 4. Max 25. Prioritet top. Er der andre ting, jeg skal skrive her lige nu? Det er vel ikke. Transform. Tag lavere 4 stjerner potentiale. Hvad? Sæt ned til 3,5. Okay. Sådan der, ikke? Men hvem, hvem, er, hvem er på den sag? Hvordan kan jeg vide det, chat? Hvem, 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 hvem ved jeg, der er på den sag? Eller er det bare alle mine scouts? Who the fuck is this guy? Who the fuck is this guy? What the hell? Holy crap, manden er en maskine. Det her, det kan være manden, der skal spille i et angreb med Ferguson, jo. Overvej lige, hvor god han er. Hvorfor er han så god? 44 plus 36. Det er fandme også meget. Ja. Vi venter lige lidt med det hele lige nu, tror jeg. Bestyrelsen blokerer... Yes, jeg er, så jeg er så god, jeg er så god, jeg er så god, jeg er så god, jeg er så god. Jeg er så god til at svare, jeg er bare bedre. Åh, oh. jeg er bare bedre. Kom nu, er meget interesseret. <tilsætter> Det at spiller bruger klubben som et <laughs> hvad, tror du det er? Frikøbsklausul ved nedrykning? Hvorfor har han det? Det er jo ikke nødvendigt at have din fucking bums, mand. Det ja, fint, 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 men vi rykker jo ikke ned, for helvede. Vi rykker jo ikke ned. Nej, nej, Ferguson skal ikke væk. Vi er lige nu i gang med at få Dunk ud og Fanhæk ud, ja. Og så har vi accepteret et af budene på Louis, eller hvad? Nej, den vi ikke man gøre. Adinkra har vi også accepteret. Undav har vi også accepteret. Så vi venter faktisk lidt. Men hvorfor fanden er det alle, de får... Øh... Alle mine talentspejder er jo ved at ryge lige nu. Det er jo ikke så godt. Der kommer nok en afgørelse inden onsdag den 18. juni. Fuck. Nej, bliv nu bare. Jo hurtigere du giver mig fred til at træffe en beslutning, desto hurtigere jeg kan jeg få det løst. Sorry? Altså, jeg, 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 kommer ind, jeg banker på, jeg siger til dig, brother, jeg er fucking glad for at have dig. Og så får jeg det der tilbage, så jeg, what the hell? Nå, no, øh, nyt fokus også. No way Barca ikke takke ja til... No way Van Hecke ikke takke ja til Barca kontrakt tilbud. Du lyder ikke helt overbevist om Lindstrøm. Nej, jeg er ikke lige helt solgt på den idé nu. Er Dunk på vej væk? Yes, sir. Ellers så menes at være klar til at indlede kontaktføringen, der kan ende med at være i omvejen af 58 millioner pund. Ej, vi, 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 sætter det første. Det første tidlige statement i sommertramforvinduet. Diamante er simpelthen ankommet til Brighton. What a fucking statement signing, dude. Ja, yeah, fucking tak. Damn, damn. Det, den er hype på, den er. Den er hype på. Det vil sige, vores, øh, vores stue nede i, nede i forsvaret, det hedder altså Inasio, sammen med Diamante nu. Wow. Wow. Han skal virkelig arbejde på taklinger. Det var da helt sindssygt. Damn. Yderligere fokus. Kun uh, kunne du lige arbejde på nogle taklinger? Ej, øh, og dunk afviser Nis. Nu falder det hele sammen. Nu falder det hele sammen. Ej, jeg var så klar på, at han skulle ryge til os. Jeg var så klar på det. Wow. Jeg havde mentalt på, at han skulle være i min klub. Nå, så. Nå, så. Jamen, altså, var det ikke... Um... var det ikke i Sporting, han fik 30? Det håber jeg fandme, eller er han 5 dum. Han føler, at Manchester United tror, var meget stærkere end vores. Bla, bla, bla. Der er no way, han har sagt... Jeg svæver, hvis han har sagt ja yes til det, så går jeg mok. Ej, så han skiftet. Okay, så vi skal ud og have noget, noget nyt øh, talentspejder, vil jeg lukke ud fra. Lige meget hvad? Lige meget hvad? Så vil jeg nok max lige meget hvad give 40. Ikke? Okay. 40, ikke? 40 millioner. Lige for nu. Og... Årlige 3 vi skal også lige give 4 millioner ekstra i forhold til Palika, men jeg tror, det var en ret fin deal, det her. Jeg føler, at jeg fik den tale ret langt ned. Right? Er det ikke, var det ikke et dub, der? Eller hvad er jeg dum? Lad os se, hvad han siger. Er tvivlsom i forhold til at forhandle betingelser, men mener, at der er PTA er mere lukkende muligheder. Fuck A United! Vi begynder at spille på en rolle. Vi forsøger at hente en paste spiller, for at hjælpe spilleren med at finde centrale. What? Vi forsøger at styrke følgende plads, og det var også planen. Jeg giver dig, jeg giver der 170 her faktisk. Tiltrædelsesrolle, okay. Hvad sned? Fan ikke, skifter sgu! Det, det er der jo i forhold til trods alt hele transfersagen og så videre, så er vi for solgt ham, det tager vi gerne, Fan Hæk. Det var en fornøjelse, du har været med skien. Du sagde selv, at du gerne vil videre. Nu rører du videre, jeg håber du er tilfreds. 52 millioner ind på transferbudgettet. Det tager vi gerne. Jamen, jeg ved det godt, jeg ved det godt, Kasper. Det er crazy, altså, Marcus Leonardo. Men det kan være, at det er for de sidste ende. Hvem ved? for Cup sætter Bryson op mod Real Madrid. Oh! Oh, vi har målet for endnu trofæ! Oh! Oh, det har jeg glemt alt om! Det har jeg glemt alt om! Vi har målet for endnu trofæ! Damn! Mm. I like it, I like it. Og at Dinkra skifter altså også videre nu til Middlesbrough, men vi får 10 millioner mere end på transferbudgettet. At Dinkra, det blev aldrig rigtig en succes. It is what it is. I'm so sorry, han havde nok mere potentiale, men jeg sender ham altså videre. op det, det er måske modet. Uh, fuck dig, dog Fuck dig. Jeg havde allerede forestillet mig så mange gode ting om dig, Og så skifter du til fucking United. God damn it, dude. Jo, jeg prøvede for mig, men han sagde nej til mig, og så sagde han bare ja til fucking... Uh... Klam United, altså hvad kan jeg sige, hvad kan jeg sige? Nå, øh, vi skal først lige, jeg tænker ved Dunk, der gør vi ligesom før, ansat konsulent, ja. Sat Sæt til 72 millioner, oh, hvorfor skulle du være så dyr? Hvorfor skulle du være så dyr? Nej, hvorfor skulle du være så dyr? Er det fordi, de er ned? Det har vi ikke engang kigget på jo. Ej, shit. Sådan er det, Fulham rykker ned. Men Fulham, altså sådan, så tænker jeg jo med det samme, øh, hvad han hedder, Paulinho eller hvad han hedder. Men han er også smuttet måske frem. Jeg ved ikke, mamma, Jeg føler, det er mange penge for en spiller, jeg ikke er sikker på. Åh! Oh! Sejler Joe Linton, leger har Elliot. Så føler jeg, at vi er stakt. Så føler jeg, at vi er stakt på midtbanen. Jeg føler, at vi er stak så. Jeg bliver nødt til at tage nogle beslutninger selv. Det var Prøv lige Hold on, hold on, hold on. Lad mig lige kigge. Hvem vandt det Europa League? Mig. Hvem? Jeg har ikke mere, at sige. Shit, han, har, han skal have høj løn. Holy crap. Holy crap. De Igen, fint. Jeg vil bare gerne af med ham. Jeg kommer lige til at tænke på en ting, ja. Jeg kommer lige til at tænke på en ting. Vi skal da også ud og have nogle øh, erstatninger på centerback-positionerne. <laughs> men real talk, ikke? Min, øh, min spider, han, han, øh, han, sagde Victor Nielsen. Kunne man få en Victor Nielsen for... Ah, øh, han har også bare 11 i men altså alt andet synes jeg faktisk, at han er fin i. Altså ham er, han ligger til 8 millioner pund i Saudi-Arabien. Det er ham er, der spillede Juventus og sådan noget, ikke? Jo. Altså... Altså, var, det, var, det, var, det, var, det et dumt shout my chat eller hvad? PT start eller PT start eller hvad? Der hedder den, øh... Jamen, det er noget af det her. Men så har vi jo også en masse liggende ude. Vi har Marcus Leonardo liggende herude. Som vi jo selvfølgelig også gerne vil have brugt på en eller anden måde. Jeg tænker, at vores anden formation i år kommer til at være en 4-2-2. Ej! Åh, oh, det er huge. Har vi Eliot, henter vi altså ind på et lejeaftale. Det, uh, det tror jeg bliver kæmpe der, chat. Endnu en kæmpe trav. Vi er faktisk i gang med et fuldstændig sindssygt trav, nu. Stresser lidt over det, fordi jeg er stadig lidt tvivl om nogle positioner. Men uh, det ser virkelig, virkelig godt ud nu. Og prøv at se, Leonardo han er glad for, at hans løfter blev holdt på midtbanen. kommer Donk, det har været en kæmpe fornøjelse. My brother. Men uh, det er tid til at sige farvel. Farvel og tak til dig. Farvel og tak til mig. Vi får 8 millioner for dig. Good luck i Saudi, my friend. Good luck i Saudi. Ah, jeg sidder vildt og kigger på den der venstre kant der, sådan, hvad skal der ske der? Hvad er det, jeg mangler lige nu, sådan... Tier. Jeg føler lidt, tieren, den kan vi godt droppe, fordi lad os sige, sure, bliver skadet, så kunne vi gå all in på spil to angriber. Ny centerback er vi i gang med ham, der er for Saudi. Kunne godt bruge endnu en. Ny striker, den har vi ordnet. Øh, ny midtbane har vi også ordnet. Så, Undere at er Dinkra røde, Donker og Pascal Gros røde. Så alt det der er også skoven Ja Og vi har 51 millioner tilbage Jeg føler også han er, jeg føler legit også han er en okay backup her, Så har vi to gode backups at have til cop og så videre Jeg ved godt det er meget hurtigt Meget hurtigt og kontant Men jeg føler allerede sådan dem vi har i startopstilling Jeg gider heller ikke have 19 år igen, Hvor jeg gerne vil udvikle dem på dem, men de ikke kan starte inden Vi har Inasho, vi har øh, Diomante det er de to, vi satser på, der skal spille. Det er de to, vi satser på, der skal udvikle sig. Så jeg føler, resten det er så lidt irrelevant. Men vi bliver nødt til at hente noget ind. Altså sådan, jeg har ingen, ingen centervaksen ud over de her to. Og jeg føler, at vi skal minimum have to liggende. Især hvis vi gerne vil sådan, med Champions League, eller spille Champions League, cup og så videre, ikke? I med trup spiller ikke så høj løn heller. Så lad os lige se, om vi kan hive de to ind. Og det tror jeg, det blev jo så alt for træffet budgettet. Så det er jo lidt det. Og så ved jeg ikke, om man skal droppe venstre kant muligheden. Og så netop, så har vi jo stadig Memphis Depay. Vi har stadig en Sjov sure Pedro, der kan bruges derude. Øh, Edwards kan også stadig bruges derude, trods alt. Så vi har stadig muligheder. Jeg føler, at vi er ved at være der nu, chat. Vi er ved at være der nu, hvor vi faktisk kan skippe hen til, at, at, at vi skal starte sæsonen.